Ja, okay. Men jeg forstod bare ikke, at værterne på... Ja, okay. Men det er jo ude foran, så kan det... Nej, okay. Jamen, nå. Ja, okay. I kan bare skrive mig en mail, hvis det bliver aktuelt. Okay, super. Hey. Altså, jeg skal åbenbart ikke være pre-show vært alligevel. Men de siger noget med, at på grund af lyset fra kameraerne og et eller andet med, at jeg er for bleg i forvejen, så lyser jeg helt op. Men altså, jeg kan ikke gøre noget ved, at jeg er bleg. Det er jo medfødt. Kan du dufte? Det er kraftigt med i morgen, mand. Det er i morgen, at showet det går i gang. Og hele den her gade, den bliver lukket af hele vejen herop til, og så kommer en røde løber herop langs. Og så er det her, at de kommer til at gå ind. De her blade, de ryger væk. Og så lige her, der kommer en røde løber til at ligge. Velkommen til Guldtuben 2016 røde løber. De skrev til mig for 5 dage siden og sagde, at jeg var blevet vært på den røde løber. Og så efter de der prøver, vi havde forleden dag, hvor der var lys på alt muligt, så var jeg åbenbart for bleg. Men altså, jeg synes, det er lige at stramme den. Synes I, at jeg er for bleg til at være vært til, på den røde løber? Nej. Nej, slet ikke. Nej. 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 Jeg tror, det kommer an på lyset. Synes I, jeg er for bleg til at være vært? Nej. Nej, det synes jeg faktisk ikke, men du skal nok ikke have noget hvidt på. Du er pisse grim. Du er pisse grim. Du er virkelig grim. Synes I det? Det kræfter mig så meget, altså. Mor, det kræfter det dig, jeg har fået de albino-gener fra. Hvem synes I fortjener mest at blive nomineret som årets YouTuber? Maki Baki. Det var ikke den hed, hvad? Mig? Nå, jo, Oscar. Ja. Oscar. Er du YouTuber? Ja. So, I'm just gonna ask, are you gonna wear these shoes to Guldtuben? You don't watch Guldtuben? No. But it's like, it's pretty worldwide. Guldtuben. YouTube? Guldtuben. If you should nominate one person to be the year's best YouTuber, who should it be? It's me. Who should it then be? You. Oh, thank you. Måske dig? Ja, det tror jeg også. Ja, mig? Ja. Fedt. Sådan, drenge. Ah, nej, de er lort. Hvad var det, I sagde? I sagde, at Novo Plek var lort? Ja. Ja. Skide godt. Hvem skulle det være? Dig. Nå. Dig. Oh, hey, oh. Dig. Åh, okay. I er så søde. Hallo? Hey. Det mener du ikke? Ej, helt seriøst? Skal jeg være vært? Om 2 timer? Selvfølgelig. Vi smutter nu. Okay. Jeg er blevet vært, mand! På den røde løber! Var det sygt! Jeg er blevet vært. Hvad? Jeg er blevet vært på den røde løber. Nå, tillykke med det. Tak. Jeg står her med Det Kongelige Teater lige bag ved mig. Om lidt, der skal vi over og begynde på generalprøverne. Jeg glæder mig sindssygt meget, og jeg håber, I kunne lide den her video. Hvis I kunne, så husk at give den et like. Og hvis I gerne vil se mere af den her slags, så skriv ned i kommentarfeltet. Jeg håber at se jer i aften til Guldtuben på den røde løber. Og ja, tusind tak, fordi I så med i endnu en episode af Oscar på. Kan I ikke lige alle sammen bare sige, du er pissegrim?